tænker, der er et eller andet sekvens. Når man har 850 heste til hjælp, så burde man da godt komme igennem. Ja, indtil videre går det rimelig godt, så skal vi have gang i disken og så op over bakken. Ja, nej. Der var vi tæt på, vi er bagover. Han prøver igen, han giver ikke op. Han laver så styr mere. Han kommer der. Han prøver kun til siden, hvor der er det her fast, men nej. Desværre, han graver sig ned. Men det ville godt gøre, da han var tæt på, han havde jo begge forhjul 1,5 meter fra jorden af, så det var tæt på at kunne tage med bagover.